2 minutter, det er lang tid, at stå og vente. Nej, lad mig se. Er det 2 minutter? Jeg åbner på film. Ja. Nej. Det er nok udsat til en anden dag. Det er gået 1 minut. Gør der noget? Skal lige være på. Det er så ikke mere plads. Gud, hvor blev jeg for skrækket. Det var lidt af et brøl, det der. Ja, det var så sikkert. Okay. Oh. Nå. Det var det hele. Det blev stillet på. Det var bedre at bruge lidt af et brøl. Så er det. Nu. Slut med det. Der kom ikke nogen helikopter. Okay.